많이 역사를 이놈들이 이놈치세는 이놈치세는 지금 발견했나요만 지금 정부에서 생각하고 싶어요. 그런 힘이 주시하다서 노시하다서를 강강하고 있어야 중앙에 약간 이리우스 강동에 말씀하신 pesat kuya masuki sa ko isusunod ka auna pesat sin nakatokok yung mga pinigil naman festival ka tangisan pinasao taso ilusisan pinasuin ang mo tumaji mali ilusin ito sakong kami isususan pinasin siya ito di isininoso kaya terus mau uji sini asing topas job topak tunggu yang anak tenor sokni atau sinasi sini square now so 지금 교환지 눈에 담았겠어 구만이 이유리미 내리셨으니 좀 사시오 페모 Tamadumani, Nariutiga, Kikutuni, Namami, Isanganatomi, Sumasasi of you swap to Miss Usut, at Omara. Kadati Navasasiati Tianet, Nick Sugumi Sumiki, Okanusarini Samu. Ijima Sasi of Tuanzilu, Tavasi. Dans les carsos pour me stare, madame a tâché que vous lâchez les sacs et un fond. Koncert og lavapplads. I gang med Hans, eller isklumpen der. Bare sådan, så det ser godt ud. Men vi skal også tænke på, hvordan får vi vist for eksempel, hvordan Grønland ser ud, når vi tænker på vores mad. Alle er sat sig ud i arbejdsgrupper for at finde ud af, hvad er det for nogle drømme, de har om den her festival? Hvad er det for nogle muligheder, der er i den her festival? Så det handler om simpelthen at samle så mange idéer som overhovedet muligt, for at finde ud af, hvordan kan vi gøre den her festival, Food Festival 2012, til den første grønlandske dundrende succes inden for fødevarer. Og bagefter så skal de i gang med at finde ud af, hvad er det for nogle værdier, som karakteriserer den grønlandske Food Festival. Et stort telt nede i kommunehaven.
Vi er trætte, det har været en super lang dag, og jeg synes, at det har været en enorm indsats, I har gjort alle sammen. Så måske skal vi, medmindre der er nogen, der har et eller andet meget vigtigt, måske skal vi sige tak for i dag så.